har fået et nyt kamera. Ja. Ja, og det her kamera er lidt tungere og meget følsom åbenbart. Ja. I hvert fald så forsøger vi, altså billedkvaliteten skulle gerne blive bedre, men man skal lige være lidt varsom med den, når vi går rundt med den. Og jeg kan allerede mærke, at jeg er begyndt at træne her, fordi jeg står med den her udstrakt arm. Shit, man. Nå, vi skal afsted, fordi at, det skal simpelthen være inden... Det... Nej, prøv at høre hende. Hun gider ikke. Når det så er sagt, så er det super fedt, når først man kommer afsted. Fordi at så kommer det hele af sig selv, så er man ligesom der, og så er man bare i det. Og vi har besluttet os for, at vi skal træne 2-3 gange i ugen, nu her, de næste par måneder, uanset hvor hårdt det end bliver. Ikke, Tonja? Jeg er ikke hørt noget. Men det har vi. Har en aftale nu, ikke? Tonja, hun skal også med op og træne 2-3 gange i ugen. Hun ved det bare ikke endnu. Lad os komme afsted. Vi er på her. Ikke, Tonja? Kom så. Hej. Så er vi klar. It's very cold. We tend this. De her dage her, hvor man bare ikke orker, fordi ens mave er fuldstændig udspilet. Dejligt. I ved jo fra den forrige video, at Tonja hun hader at filme, hvis der nu skulle være nogen. Og i det her lokale fitnesscenter, det er sådan en lille samfund herude, så herinde ved siden af, der bliver salen også lejet ud til fester og sådan noget. Så der er en kæmpe skare herude i gårdspladsen. Så hun tænkte, mand, der er bare 100 mand inden og træne. Og så kommer vi op, der er ingen. Så, vi kan godt filme. Og nu er vi altså i gang med den opvarmning, Tonja. Jeg smider lige den her trøje, så er vi i gang. Okay, kom så. Så er opvarmningen overstået. Nu skal vi derind. Og derinde, der foregår selve styrketræningen. Så Tonja, hvordan ser det ud over ved dig? Altså en opvarmning af kroppen med i hvert fald 5-10 minutter er en meget vigtig ting og super god idé, når du skal ind og styrketræne. Det her, det er ikke lige cardio. Træning vi laver, og det faktisk så laver jeg ikke så meget cardio-træning, da jeg er rimelig aktiv i min hverdag, så for mit vedkommende, så handler det lidt om at få mine muskler stærke, og det vil vi prøve at vise jer lidt af, hvordan vi gør det.
så fik vi dagens træning klaret. Og nu har vi det faktisk rigtig godt. Ja. Vi har fået kroppen brugt, og vi har hygget os, og vi har fået grinet. Ja. Så er dagen bare reddet. Der. Ja, det er godt. Jeg kan godt lide at komme hjem igen. Hej! Har du spi? Har du spibber? Så kom vi hjem igen. Det gjorde vi. Det var ikke helt så ringende, var. Nej, det var faktisk rigtig dejligt lige at være oppe og træne lidt. Så man har det jo altid skide godt lige bagefter. Selvom det kan være hårdt at komme afsted, ikke Tonja? Ja, det var lige lidt hårdt. Ja. Og står Sonja også med kameraet, det virker sådan lidt forkert, så hun bare filmer mig. Det virker overhovedet ikke forkert. Okay. Kanalen hedder Lone Frederik, som du siger. Ja, men Sonja står om bag ved kameraet 90% af tiden. Ja, ja. Ja. Det vi egentlig bare vil sige, det er, at nu fik vi ikke sagt så meget om de forskellige øvelser. Men har man nu lyst til at vide lidt om, hvordan vi træner, er man meget velkommen til at skrive det ned i kommentarfeltet. Eventuelt spørge lidt ind til nogle ting, hvis man er lidt mere nysgerrig. Det er helt okay. Man er også velkommen bare til at skrive det ned i kommentarfeltet. Så kan jeg jo forsøge at svare. Men jeg er ikke sådan det, man kalder en træningsfreak. Jeg er en kvinde i min bedste alder, som prøver på at holde min krop så smidig og stærk, som det nu kan lade sig gøre. Det lyder filme forkert, fordi det kan sikkert gøres meget bedre, hvis man bruger meget længere tid. Er det ikke sandt, Tone? Ja, det kunne det godt, men det er ikke sådan der. Jeg har et normalt liv, hvor jeg synes selv, jeg træner normalt. To-tre gange. Jo, ja, hvis jeg kan. Du træner en del nu her, faktisk, synes jeg. Ja. Men det er også først nu, at vi er kommet lidt tilbage igen. Kæft, hun siger. Du er træt, Tone. Du er bare så dygtig. Hold da en kæft, mand. Hørte I det? Det mente jeg altså rigtig meget. Jeg tror simpelthen, vi skal tilslutte den her video af, for det går hen. Min overarm, de bliver alt for store. Ja, jeg går nu. Jeg skal tage mad for, hvad det er. Nej. Nå, okay. Hun er smuttet. Ja, hun er sulten. Og nu, når man har været op og bruge sine muskler, så er det også rigtig vigtigt at tilføre. Nu gør jeg det igen. For dagen skriver mig, at kigge ind til her. Så er det jo vigtigt at sørge for at få noget mad ind, sådan til at musklerne kan blive bygget op. Og nu er min overarm ved at være lidt tung på den her kamera, som sagt. Den er bare mega tung. Ha' det godt derude, og jeg håber, I har lyst til at se mere. Hjælp os med at få kanalen lidt længere op i subs. Subscribe og whatever man nu siger. I hvert fald, så synes jeg, det er mega hyggeligt at have med jer med på sidelinjen. Og knus og kram og alt muligt til alle jer, som simpelthen følger os. Det kan vi mærke på vores beskeder, og det er rigtig, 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 rigtig fedt. Så nu slutter familien Frederiksmose fra her. Ha' det dejligt. Indtil vi ses igen. Hej med jer.